Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en challenge med den her skål her, hvor vi skal trække nogle sædler. Og så det, der står på sædlen, skal vi gøre. Så jeg tænker bare, at jeg har videre til første sædel. Den første sædel er bund 2 glas vand. Jeg har dem lige her ved siden af mig. Og jeg tænker, vi skal gøre det sådan. Drik, og så holde sig, og så drik. Okay, klar? Shit. Det går nok hårdt. Jeg tænker, hvad vi skal til næste sædel. Løb 2 gange rundt om huset. Jeg tænker bare, vi mødes herinde for bagefter, jeg har taget det. Jeg tænker lige, at jeg tager med udenfor. Så er vi udenfor, jeg skal tage at løbe 2 gange rundt om huset. Jeg tænker bare, at vi starter nu. Der er lås. Så jeg venter lige. Jeg pauser lige indtil, at jeg er færdig med at løbe. Jeg fik låst døren op, og så kan vi komme videre med videoen nu. Så tænker jeg, at vi trækker den første sædel efter løbeturen. Lav 5 armbøjninger. Så jeg lige kan komme med ud og se mig. Lav armbøjninger. Er I klar? Det kommer nok til en lidt lang tid, så jeg tænker bare, at vi hopper videre til, at jeg er færdig. Så fik jeg simpelthen lavet armbøjninger, så jeg tænker bare, at det er ved at være slut for den her video. Jeg håber virkelig, at I vil like, subscribe, og vi ses i næste video.